Yes, græsk skulptur. Og på det første, der har vi en klasse, går vi ud fra. Han har godt nok ikke nogen diagonaler, men han har kort hår, han er nøgen, har meget enkle, naturlige muskler, hvor man ligesom ser det er, han er smuk, og det er ligesom en form for noget ideal naturalisme. Man kan se musklerne er naturlige og så videre. Hans ben og den måde han står på og naturligt og så videre. Så ligesom ideal for den her naturalisme, som var i den her klassiske periode. Næste, der har vi så en hellenistisk, og der kan man se en baby, som simpelthen slår sig med en form for fugl, ligner en gås eller sådan et eller andet, svane faktisk. Jo, det er en svane. Og der er jo noget dramatik og noget smerte i, og svanen, som ellers er symbolet på det her smukke og så videre, der den her baby dræber simpelthen og kvæler simpelthen svanen. Der er jo rimelig meget smerte med i det. Kvæler simpelthen det smukke. Og man begynder med at se noget sådan kunstnerisk i det her, noget mere poetisk og så videre i den her tid, og sandsynligvis er det også en kendt kunstner, som har lavet den her skulptur, og så lidt sådan noget realistisk naturalisme, og der kan det simpelthen ikke, altså en baby er jo ligesom nærmest symboler på det her realistiske naturalisme, som vi havde den her gang. Og så har vi arkaisk, og der er ikke, altså det ser oprindeligt og skyldigt ud, den her kvindelige hajer, og der er ikke nogen, hun er ikke nøgen eller noget, ligesom man ser i den hellenistiske periode, så har hun masser af tøj på, og tøjet det er så dekorativt, og man kan se, der er små forskellige flot pynt på og alt sådan noget, og meget detaljeret. Det er godt nok ikke symmetrisk, som det kunne være ved det her arkaisk, men hun er langt og hun har tungt hår, påklædt, hun udtrykker ligesom noget styrke og noget sundhed, og så står hun også med sin venstre fod. Man kan lige ane det igennem kjolen, men hun står med sin venstre fod for, og det er også typisk et tegn på det her arkaiske skulpturer. Og så har vi så her en mand, som ligger i smerte, og det er ligesom den hellenistiske igen her, fordi der er meget dramatisk, meget smerte i det, meget realistisk, ikke det her med som før, hvor mændene ligesom bare, de her skulpturer, der blev lavet, de ligesom bare sådan styrken, mænd blev vist meget stærke og meget fejlfri og så videre. Der ham her, han er jo simpelthen slet ikke, at han er stærk, han er jo, ser ud som om han er rigtig ked af det, såret. Så der er jo intet styrke i ham overhovedet, og han er slet ikke perfekt, og han kan ligesom føle smerte. Det kan mænd også, selvom det måske ikke er så populært, så kan mænd altså godt føle smerte. Og på den måde så virker han noget sværere end hvad vi har set i andre perioder, en hellenistiske, i hvert fald i forhold til mænd. Så vores sidste, der har vi så en mandlig statue, hvor jeg ved ikke, jeg tror måske at han spiller diskus ham her, og det er jo meget klassisk. Det holder også til en klassiske periode. Det er meget idealnaturalistisk. Man kan se flotte markerede muskler, meget naturlige statuet og så videre. Man kan se de her diagonaler, der er, når en dyr i den her sport, hvordan kroppen bøjer og så videre. Og sporten, det var også de her svogskulpturer, det var også ofte noget, man især havde i den klassiske periode her. Og er meget enkel. Han viser styrke, der er ikke noget galt med ham. Man er selvfølgelig i hovedet, men ellers så intet galt med ham overhovedet. Viser ikke nogen svagheder, som vi så i forrige billede her, eller i sidste billede. Ved det her typiske hellenistiske, så er det en klassiske, stærk mand, ligesom de ideelle for en naturlig mand, det her.